og det er jo et lande, Saudi-Arabien, Bahrain og Qatar, som helt åbenlyst. Men er det ikke sådan, det er at være et internationalt land, som skal lave noget handel, og så går man lidt på kompromis nogle steder, og kan måske ikke være lige så idealistisk, som du kan være? Man skal nok ikke gå så meget på kompromis, at man udstiller sine egne værdier som udhulede og meningsløse. Det kan godt være, at I er villige til det. Jeg ved godt, hvad det vil sige at adlyde folk, der er dummere end en selv, og hvis I er med på den, så er det fint for mig, men jeg nægter det simpelthen. Altså, jeg har sgu mere autoritet end min forlagsdirektør og samtlige tosser på DR. Jeg er en af de 2.000, Klaus Rifbjerg fortalte om i Deadline, selvom han ikke selv er en af dem. Jeg vil jo sige, at hvis der er en ting, man kan give Koranen medhold i, ja, så er det jo, at vi lever i uvidenhedens tid. Lige meget, hvor mange guldkorn jeg serverer for jer, så bliver jeg altså ved med at æde havregryn, og det kan ikke blive mit problem. Jeg ved godt, hvad det vil sige at adlyde folk, der er dummere end en selv, og jeg nægter det simpelthen. I har haft alle tiders muligheder for at fuck mig op med piller og pornoblade, statens særligt sikrede institutioner under observation. Når du siger, I, det er ikke os, vel? Jeg tænker, det er det samfund, I står indenfor. Det er jo de ting, som I forsvarer, når I sidder her og mistænkeliggør mine argumenter og sidder og laver pis med det hele. Jeg ved godt, at I er et lille humoristisk indslag, men jeg er altså her for også at give udtryk for nogle ting, som er lidt alvorlige. Jamen, bror, jeg tror